Hej, mit navn er Christian, og jeg er landskabsarkitekt. Jeg vil meget gerne reklamere for de her super gode Mykorrhiza-tabletter, som man har presset i en pilleform, i stedet for at have dem i løs pulver. Men det eneste man gør, man trykker tabletten ned i jorden, og så er det et super godt middel for dine planter. Svampen, mikroskopiske tråde, fungerer som en forlænget arm for rødderne, hvilket øger planten til bedre at optage vand og næringsstoffer med mindst 100% garanti. Det eneste er, at du skal gøre, at du skal trykke pillen direkte ned i plantehullet tæt på rødderne, lige når du planter. Du kan grave et lille bitte hul, sæt tabletten ned, skub igen, husk at vand godt igennem med vand. Sådan en bøtte her med, jeg tror der er 250 stykker i sådan en her. Det holder til rigtig lang tid. Der er for 450 kroner. Så hvis send mig en mail, så sender jeg den her ud til jer. Tak.